Lige nu står jeg så uden for vores lejlighed her på Kammo Center Farm. Og den her video kommer til at gå med, at jeg viser jer rundt i lejligheden. Så lad os prøve at gå indenfor. Når man kommer ind i vores lille gang her, så kan man se vores værksted, hvor vi har en masse værktøj og sko. Hernede i den blå kasse har vi noget Lego. Går man så herind, så har vi vores store stuerum. Og det ser sådan her ud. Herover har vi vores hyggekrog, hvor vi læser bøger og ser film. Det ser sådan der ud. Herover har vi terrassedøren og en hylde med glas og bestik. Og her under tavlen, der plejer vi at have vores husdyr. 4 ben, jeg ved ikke om I kan se det helt over i hjørnet. Så har vi vores lille køkken. Vi har et køleskab, som vi aldrig bruger, fordi strømmen er til går. Og derfor bliver maden ikke kold. Og det er også grunden til, at vi ikke spiser kød hernede. Så har vi vores gaskomfur, hvor vi laver mad på at koge vand til f.eks. tøjvask og til opvask. Så har vi vores lille computerbord, som vi egentlig aldrig rigtig bruger. Og opslagstavle og tegninger, som Halle og Tina har lavet. Så har vi vores spiseområde, hvor vi sjovt nok spiser og sidder og blogger og læser nogle gange også. Så har vi en reol her med en masse bøger og papir og film og lidt forskellige ting. Og vores danskerflag. Hvis man så går herind, så kommer man ind på Daniels værelse. Og det er så her, han bor. Og herinde ved siden af, der bor Anna og jeg. Anna sover til højre, og jeg sover til venstre. Og det der med at redde seng, det er altså ikke noget, vi gør. Og vores reoler med ting og sager. Og en kæmpe rodereol med lidt spil og dyner og hvad der nu ellers er. Det sidste soveværelse, det er så det her. Der sov Daniel i starten. Fordi Louise var her, så havde hun det værelse, som Daniel har nu. Men her plejer at være fyldt med 4 ben. Jeg tror ikke, der er nogen herinde lige nu. Men der er i hvert fald fyldt med 4 ben. Det er et lille soveværelse, yes. Og går man tilbage ud i gangen, så kommer man ind i vores badeværelse. Og det ser sådan her ud. Herover har vi reol med forskellige ting og sager. Og så har vi vores hjemmelavede bruser. Så, hvor der kommer regnvand ud af, så vores bad består af brusebad af koldt regnvand, så det er dejligt. Så har vi vores træk og slip toilet. Det er vi faktisk glade for. Håndvask. Og så er vi tilbage ud i gangen. Ja. Så nu har I lige hurtigt set, hvordan vores lille lejlighed
ser ud. Og jeg håber, I kan lide det. Så hej hej!